Godmorgen. Vi skal til Slovenien i dag. Vi skal lige have pakket vores ting. Det er godt nok ikke lækkert ud. Vi sidder i Trieste lige nu, og så venter vi simpelthen bare på, vores tog går videre til Slovenien. Vi skal til... Så er vi bare ankommet til hostel i Ljubljana, og sygt sød dame, der sad i receptionen. Hun har lavet sådan et helt kort til os, det er sygt fint, hvor hun har skrevet alle mulige ting og forklaret os om alt muligt godt, og de små gode steder, hvor man kan få billig mad, og hvad vi skulle undgå og sådan noget, så wow. Det er allerede godt det her. Vi siger simpelthen godnat fra Ljubljana. Jeg kan aldrig begynde til at sige det. Vi havde faktisk meldt os ind på 4 dorm, men der skulle ikke nogen, der tjekkede ind, så det er bare mig og Bøllen, der skal hygge her i nat. Godnat på giden. Ja, vi sidder foran buddæk. 2 euro for sådan en kompakt en her. Det lugter godt. Ja, det er en feta buddæk. Nej. Ej, okay, det var... Hvad er det? Fuck med solas. Bro, du Spejler jeg bare solen du skinner, dude. Du skinner. Og du bliver bare bagt levende. What's up? Nu skal vi simpelthen lige ud og finde noget mad, og så senere skal vi op på toppen af bjerget, hvor vi lige tager en 6-pack med, vi gør lidt. Er det greasy? Så er der satme skaffet noget godt og Bajsalademad. slovansk bajsalademad. Det er fucking pisse hårdt det her, mand. Vi skal helt derop. Det er fucking hårdt. Ej, det lyder voldsomt, men... Bam! Vi kan allerede se Udsigt. ud over det hele. Har vi måske halvvejs. Så Tobias har lige købt en lille Berlinerfjer. Wow, må du se fyldet? Der er en lille pølse, der ligger inde i. Vi skal til Lake Bled, som der ligger nord for her. Og nu skal vi lige finde noget mad. Alt har lukket om søndagen i Slovenien. Alt. Det eneste, der er åbent, det er bageren, så det er jo fint nok. Vi har ikke noget at spise resten af dagen. Så det... Vi får se, hvad der sker. Finder noget bær. Fanger en fisk. Og vi skal tonnes 2,5 km i bjergene nu, for at komme hen til vores hostel. Men altså, det er jo flot. Det er flot. God musik i ørerne, nyd udsigten, så det skal bare rent hygge. Jo. Vi skal til Bled. Godt med smask. Vi sidder og får lidt mad i Bled. Måske lidt turisting, men det er også okay. Det var hæftigt. Det var fandme den mest ulækre burger nogensinde. Bøffen var kompakt, det var måske lidt rå. Det var mærkeligt, fordi den nogle steder så den rå ud, den var stadig pisse tør. Hvordan det kunne lykkes, det ved jeg ikke. Men nu skal vi op og vandre, fordi jeg har tvunget. Det er faktisk grunden til, at Oliver han er taget Prince Rail. Det er grunden til det. For at komme ud og vandre lidt på geden. Jeg skal ud og vandre lidt på geden. Men vi skal i hvert fald op til Bled Castle, op på toppen af et lille bjerg. Klippe.
Damn. Det her det... Holy shit. Det her det er simpelthen vores hustle for de næste par dage. Godmorgen fra Blet. Vi skal ud cykle i dag. Vi skal ned til søen igen. Den kommer på tur op, eller vi siger jo. Godt, det er cykeltur. Holy shit. Okay. Nu står der simpelthen på første stop på vores lille cykeltur. Og det er, at vi skal vandre op den her bakke, klippe, bjerg. Vi fik anbefalet af ham, der gav cyklerne. Så jeg prøver den her rute. Så prøver vi. Flot. Virkelig. Han overhælder! Han overhælder! Du har alle mulige fucking metoder, bro. Og små skridt. Så løfter man ikke kroppen så meget. Gud, ja. Nej. Kom her. Vi skal derop. Det er sgu meget flot. Vi er endelig ankommet på toppen af det her bjergpoint. Viewpoint. Hvad man kalde det. Shit. Shit. Ej. Hvad har du fundet der, Tobias? Det står fedt. Tobias er nu tidligere rollespiller, så han udlever lige sin barderdrøm lige nu. Jeg har mødt Mester Martin. Så er vi ankommet til Postojna. Det er det største ejendom, du skal se, den lille slange. What the fuck? Det er sgu da humongous, Det er en fod i forhold til... Oh my god. Holy shit, en fucking drage. Jeg har aldrig set det. Nå, men vi er ankommet til Postojna, en lille by syd for Ljubljana. Det er ikke så charmerende i det her vejr. I det område, vi er ved, så skulle der være ret mange grotter. Vi skal på eventyr i morgen. Ja. Det er kæmpe grotter. Det her det er simpelthen vores hostel. Det ligger sgu meget hyggeligt. Lige i midten af en lille skov. Vi har været på vores hostel en del timer, og det er det absolut mærkeligste hostel, vi har været på indtil videre. Vi kommer aldrig til at prøve noget lignende igen. Det er en skole, som underviser i medicin, og hvad var det, tømrer. Og så i dag har der været familiedag eller sådan noget, så der var sygt mange mennesker, da vi kom. Og vi bor på 4. sal. Mærkeligt, vi går bare rundt blandt de der elever, og der er en kantine, hvor man kan spise morgenmad sammen med de der elever. Fordi det er sådan kostskoleagtigt, det er så spøjst. Det er helt mærkeligt at være her. Man føler sig sådan lidt... Man føler sig sygt malplaceret. Ja, helt vildt malplaceret. Han er meget velkommen, ham der i receptionen. Ja, han er sygt sød. Men mærkeligt sted. mærkeligt. Godmorgen. I dag så skal vi til, hvad hedder det, Skøjken Caves. Så er der bare butik på gaden nu, Det ser fucking god ud. Den ser. Vi skal gå 3 km ud til den grotte, vi skal besøge i dag. Nu går vi sådan en lille landsby. Det er ligesom Tilde. Ja, det er blik. Wow. What? Vi er lige nu 100 meter under overfladen. Wow. Det er helt skørt det her. Det er helt skørt.
wanna go to the little table feed. Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag så er vi i Slovenien. Og går lige nu op ad et bjerg, ud af grotten, for at nå en bus, og dermed tog til Zagreb. Stemmer os.